Hej med jer. Er I klar? Hvis du bare er crazy med farver, så er det her nye hundkøn virkelig noget for dig. Altså det er da lige til at sætte tungen på. Der er fest og farver her. Glimmer, neonfarve, blomster. Og så i den her, ja, sådan lidt habit sæt, blazer sæt med shorts, lomme. De sidder rigtig, rigtig, rigtig fint, synes jeg. Rigtig dejlige at have på. Vest til her, og det hele er jo også i en lang buks og i en jakke. Og det er sørme også i en gule farve. Som der også bare har glimmer, blomster og festerfarver her. Det er altså vildt sjovt. Jeg hopper lige i det og viser jer. Hej!